første radioprøve fra vores brandvæsen til byens bedste brandmænd. Det er meget vemodigt, og vi vil komme til at savne jer her. Men vi ønsker jer alt det bedste fremover, og pas godt på jer selv. Skifter og uigenkaldeligt slut herfra. Her er den sidste radioprøve fra vores brandvæsen til byens bedste brandmænd. Det er meget vemodigt, og vi vil komme til at savne jer her. Men vi ønsker jer alt det bedste fremover, og pas godt på jer selv. Skifter og uigenkaldeligt slut herfra.